Og det er mig en fornøjelse at byde velkommen til Carsten Koch Hansen, formand for Mads Koch Hansen, formand for Lægeforeningen Mads. Mads, han er selvfølgelig uddannet fra Aarhus Universitet i 1997, og i 2005 blev han speciallæge i anæstesiologi, det vi på godt dansk kalder bedøvelæge. Mads, han har siden næsten barnsben været politisk dyr. Allerede fra studietiden, der var han politisk aktiv. Han har været formand for FADL, medlem af repræsentantskabet i Yngre Læger og Lægeforeningen, formand for Amtslæge Reserverådet i Vejle Amt, og han har mange år siddet i det regionale råd for lægers videreuddannelse i Vejle Amt og senere Region Syddanmark. Han har, som jeg fortalte, været formand for Lægeforeningen siden 2010 og er netop blevet genvalgt for en periode for 3 år. Udover posten som formand for Lægeforeningen, der er Mads også overlæge ved anæstesiologisk afdeling ved Regionshospitalet i Horsens, hvor han er leder af den såkaldte lægebil. Det kan være, at du kommer ind på det, jeg arbejder som læge om lidt. Mads har igennem flere år haft det præhospitale fagområde som en særlig interesse, og han har erfaring med læger samarbejde med industri, mening om det, sundheds-IT, antibiotikaresistens og kvalitetsudvikling på sundhedsområdet i det hele taget. Mads, jeg behøver næsten ikke sige det, men han figurerer jo på det, der hedder magtens top 100. Jeg vil hellere kalde det lægers indflydelses top 100, hvor han i det danske sundhedsvæsen, hvor han har en flot femteplads, og han er faktisk nummer 1 af læger, der har den største indflydelse på den danske sundhedsvæsen, ifølge sundhedssektorens BT, Dagens Medicin. Men det er stadigvæk godt nok, Mads. Jeg vil nu give ordet til dig, Mads, hvor du skal holde en festlig tale med temaet Læge, verdens bedste job. Tag godt imod, Mads. Ja, sikke mange pæne ord, man kunne sige om mig. Og sikke godt, I ser ud. Kære kandidater, eller skulle jeg sige kære kolleger, først og fremmest kæmpe stort tillykke. I har gjort det. I er nået igennem nåleøjet, I har overstået jeres eksamen, og I står nu her og skal til at starte jeres karriere som læger. Nyd det. Det har I fortjent. I er blevet færdige, og I kan godt være stolte, ligesom jeres familie. Jeg er helt sikker på, at de sidder og er rigtig stolte af jer lige nu. Det er rigtig godt gået, og I skal også glæde jer til fremtiden. For nu har I kvalificeret jer til det, som jeg synes er verdens bedste job. Nemlig jobbet som læge. Nogle af jer bliver neurokirurger. Nogle bliver børnelæger. En del af jer vil forske. Nogle vil tage ansættelse i udlandet. Men rigtig mange af jer vil stile mod almen praksis. Og hvem ved, måske en af jer vil ende som formand for Lægeforeningen. Som sagt, så stod jeg her for 16 år siden. Ja, det er utroligt, der er gået så lang tid. Jeg husker det faktisk ret tydeligt, som var det i går, eller i hvert fald næsten. Det var en stor dag i mit liv. Den sommerdag i 1997, og jeg var pavestolt. Jeg var stolt over, at det var lykkedes at få eksamen i hus, at jeg havde nået mit mål. Og sammen med min kone, som også blev en dag, og vores søn på et halvt år, der lå fremtiden for vores fødder. Og vi kunne faktisk næsten ikke vente med at løbe ud i den. Når I står her i dag og med eksamen i frisk erindring, så synes I nok, at det har været nogle hårde år. Nok især det sidste halve år. Men jeg kan godt love en ting. At de kommende år, de bliver mindst lige så hårde. I kommer til at stå over for hidtil ukendte udfordringer af både menneskelig, faglig og etisk karakter. Men disse udfordringer, de vil gøre jer stærke og endnu dygtigere til at møde patienterne. Og I kan glæde jer over, at I fremover ikke skal nøjes med SU, men faktisk får løn for det. Da jeg blev færdig i 1997, der så sundhedsvæsenet noget anderledes ud, end det sundhedsvæsen, I skulle ud og arbejde i. Dengang holdt sundhedsminister meget kort tid i jobbet, typisk under et år, og de samlede udgifter til sundhedsvæsenet var omkring 90 milliarder kroner, og ventelisterne de var rigtig lange. I dag der bruger vi ca. 140 milliarder kroner på sundhedsvæsenet hver eneste år, og udgifterne til sundhed de vokser stadig. Dog ikke helt så hurtigt, som de gjorde for en 4-5 år siden. Men det er rigtig mange penge, og det er ikke lægeløn, det hele skal jeg hilse sige. I modsætning til 1990'erne, så har patienterne fået flere rettigheder.
De har fået ret til hurtig udredning, de har fået ret til behandling og frit sygehusvalg. Mange patienter er også blevet mere ressourcestærke og krævende og mere vidende. De er i højere grad end tidligere velinformeret om deres egen sygdom og muligheder for behandling. Og de vil også gerne inddrages mere i beslutninger om, hvilken behandling de skal have. Og det er sådan set en stor hjælp for os som læger. Men det er også en stor udfordring, og den vil I blive mødt af fra første færd i jeres nye arbejde. Det er naturligt og godt, at patienter med kroniske lidelser de forsøger at mestre egen sygdom. Hvem har større interesse end patienten selv? Lægens rolle vil i disse tilfælde blive som mere objektiv rådgiver. Men det er vigtigt, at vi som læger både rummer disse stærke patienter, og så de patienter, som ikke ønsker at tage stilling, men som blot vil have den bedste behandling. Vi skal sådan set kunne klare hele spektret. Og man kan godt blive lidt skræmt af den udvikling, for økonomi og patientrettigheder, det fyldte ikke meget i min lægeuddannelse. Selvom sundhedsvæsenet har forandret sig meget gennem de sidste 16 år, hvor jeg har været læge, så er der også ting, der er helt det samme. Nemlig det lægeløfte, som I afgiver senere i dag. Det nuværende danske lægeløfte er, som det blev nævnt, fra 1815. Og til sammenligning kan jeg sige, at det lægevidenskabelige fakultet, det første i Danmark, blev dannet i København i 1842 ved en sammenlægning af det gamle medicinske fakultet og kirurgisk akademi. Så det er gammelt, det her lægeløfte. Og vi har for ganske nylig haft det oppe til behandling i lægeforeningen i vores etiske udvalg og vurderet, om det egentlig er tidssvarende, burde det ikke moderniseres. Og konklusionen var, at det holder fuldstændig, som det står, og der vil ikke ændre et komma. En central passage hedder, at I skal love at anvende jeres kundskaber med flid og omhu til samfundets og jeres medmenneskers gavn. I indgår som læger en slags pagt med samfundet om, at netop jeres evner skal stilles til rådighed for samfundets bedste. En sådan pagt kan ikke undgå stor bevågenhed omkring jer og jeres arbejde. Alle kigger på jer, og nogen kigger jer over skulderen. I kan læse om jer selv og jeres arbejde i pressen. Patienter og pårørende vil stille høje og nogle gange urimelige krav. Og I kan endda komme ud fra patienter, der klager over det, I laver. Presset fra medier, patienter og pårørende kan til tider virke som en heksekedel. Men det, at alle interesserer sig for lægefaget, viser bare, hvilken unik og central rolle I som læger har i samfundet. Nogle gange vil I have ondt af jer selv. I vil næsten synes, det er synd for jer. Men det er det ikke. For I har verdens bedste job. Og selvom pressen og patienter kan være både uretfærdige, så er offerrollen en rolle, der klæder lægerollen rigtig dårligt. Når det brænder på, og det vil det helt sikkert komme til at gøre, så husk at søge opbakning, råd og vejledning fra kolleger, venner og familie. Og lægeforeningen står også til rådighed, hvis der skulle blive behov for hjælp. Lægeløftet er altså uændret, men forandringer er et grundvilkår i vores sundhedsvæsen. Og sådan vil det blive i mange år frem, ja nok for altid. Det sundhedsvæsen, som I skal i gang med at arbejde i, står således over for store udfordringer og forandringer. Og det kommer også til at præge jeres virke som læger. De økonomiske udfordringer for samfundet, som samfundet står midt i, bliver også samfundets og dermed jeres udfordringer. Flere lever med kronisk sygdom. Vi bliver flere ældre, og nye dyre behandlinger vil medføre, at samfundet og sundhedsvæsenet skal prioritere. Og derfor vil vi som læger blive stillet over for spørgsmålet, hvordan bruger vi pengene rigtigt, og hvordan får vi mest sundhed for pengene. I vil blive udfordret af kravene om øget produktivitet og effektiviseringer, og I vil blive presset, når der ikke er ressourcer nok. Og i sådan nogle situationer, så er det helt centralt, at I holder fast i troværdigheden som læge. I skal holde fast i den uvildige rådgiverrolle, som lægen har over for patienten. Lægens forhold til patienten må ikke forandre sig, fordi samfundet stiller øget krav om at skulle prioritere. Vi skal lade politikerne om at prioritere samfundskagen på det overordnede niveau. Mellem forskellige grupper af patienter og sektorer. Lægerne skal sammen med sundhedsøkonomer og andre faggrupper levere det faglige grundlag for de her prioriteringer. Men naturligvis skal prioriteringer ske i en åben og gennemskuelig proces. Og blot for at slå det helt fast, prioriteringer foregår aldrig i mødet mellem læge og patient. Lægen skal sikre den enkelte patient behandling efter patientens behov, uanset økonomi.
Ikke nok med økonomien er udfordringen i den her tid. Det er der også en række ændringer i strukturerne i sundhedsvæsenet. Vi har fået færre og større akutmodtagelser, og I kender dem sikkert under forkortelsen FAM. Det er ændringer, som I helt sikkert vil komme til at mærke, for disse ændringer stiller store krav både til almen praksis, til den præhospitale indsats, til samarbejdet i FAM og til samarbejdet internt på hospitalet. Og det er noget af det, I kommer til at opleve ret hurtigt i jeres karriere. Men i de senere års fokus på de akutte patienter og deres vej ind i systemet, er der sket mange forbedringer, og det er rigtig godt. Men lad mig også bare være helt ærlig. Det er ikke alle hospitaler, der er kommet helt i mål med dannelsen af FAM. Men de udfordringer I først møder, de er langt mere konkrete end økonomi og struktur. Første dag på klinisk basisuddannelse. Ja, med sommerfugl i maven, det kan jeg godt love jer. Det her med at møde op, det kan jeg også godt tydeligt huske. Her vil I opleve, at selvom I har bagagen fyldt for universitetet, så er der bare en hel masse, I først skal til at lære. Når I kommer ud på den anden side af universitetets trygge mure, så er det faktisk jer, der står med ansvaret. Og det kan man ikke lære på universitetet. Men det her med, hvordan man præsenterer sig. Jeg kan huske, det var ikke rigtig svært at gå ind og sige, jeg er læge. Jeg synes jo ikke, jeg rigtig var læge. Jeg var jo stadigvæk sådan en slags medicinstuderende. Bare fået kilt på og fik formentlig også løn for det. Men at gå ind og sige, man var læge, det var altså grænseoverskridende for mig. Og så skulle man finde ud af, skal man give hånd til patienten, eller skal man ikke? Og der er noget med infektionshygiejne. Men på den anden side, det er også uhøfligt, og man vil jo gerne være imødekommende. Og så er det her med blodprocenten. Hvornår er en lav blodprocent egentlig lav? Og hvornår skal man så give blodet? Og blodtrykket, er det nu for højt? Altså patientens. Og hvor ondt skal man have for at få morfin? Og hvor meget kan patienterne egentlig tåle? Og hvilket nummer er det nu bagvagten har? Og hvornår kan jeg egentlig tillade mig at ringe? For jeg har egentlig lyst til at ringe med det samme og sige, kom lige og hjælp mig. Og så spørger de om, hvad med hvad? Det ved jeg ikke. Bare kom. Sådan har vi alle sammen haft det. Og så det her med at læse en vagtplan, det er et kapitel helt for sig. Det skal I også nok få lært. Men noget af det, der gør lægejobbet spændende, det er, at behandlingen den hele tiden udvikler sig. Vi kan mere og mere. Det kræver også noget af os som læger. Vi er nødt til hele tiden at følge med. Vi er nødt til at forny os. Vi skal lære, hvordan vi mestrer nye behandlingsmetoder. Og faktisk skal vi også lægge gamle vaner fra os. Dem har I ikke mange af endnu. Men de kommer hurtigt. Efter en uge, så har man allerede fået vaner, ikke? Og så, hvis forandringerne begynder at rulle ind over os, så skal man aflære det, man lige har lært for nylig, begynde på noget nyt. Vi skal vide, hvornår vi skal støtte os til en retningslinje for behandling. Og så skal vi også vide, hvornår vi står med en patient, som er helt speciel, hvor vi lige præcis ikke skal følge den her retningslinje. Fordi den her patient har brug for noget helt særligt. Kort sagt, så skal vi være op på tæerne, og vi skal være fremme i skoene. Også når det gælder faglig udvikling. De mange mennesker, som I kommer til at møde igennem jeres liv som læge, det bliver en kæmpe oplevelse. Noget af det, der gør lægejobbet til verdens bedste job for mig, det er alle de her mennesker, jeg møder. Og det at kunne gøre en forskel for mennesker. De vil nogle gange være i deres livs krise. Og så er det jer, de opsøger. Det gør de, fordi folk helt generelt har stor tillid til læger, og i bogstaveligste forstand er parat til at lægge deres liv i vores hænder. Den tillid forpligter, og vi skal altid søge at leve op til den på alle måder. Men mødet med de mange mennesker bliver naturligvis også en stor personlig udfordring for jer. Den ældre kvinde, som helst ikke vil være til besvær, den unge alkoholiker eller den psykisk syge teenager. Og så er der alle de svære situationer, som kommer, som man kommer til at stå i for første gang. Dem skal I være forberedt på, at der kommer en del af her i den kommende tid. I vil stå mange gange i noget for første gang. For eksempel første gang, man skal fjerne en perle fra næsen på et barn. Hvad side stod det på? Første gang, man skal tage ordet til morgenkonference, og 17 overlæger sidder og kigger stift på en og tænker, hvad vil hun nu sige? Der skal man jo bare springe ud i det. Første gang, man syr et sår og tænker, wow, det blev flot. Som da jeg første gang skulle tage imod et nyfødt barn, der var jeg på udrykning som ambulancelæge, blev kaldt ud til en kvinde med veer,
Hun var netop returneret fra fødegangen, da jeg sendte hende hjem og sagde, der gik lang tid. Nu lå hun så på badeværelsesgulvet og havde pressetrang. Og ambulancen, den kunne ikke finde adressen. Så det var kun mig. Og far og mor, eller de vortende forældre, de sad spændt og kiggede på, hvad vil jeg nu gøre? Jeg tænkte, nu vil jeg lige konstatere, at der var lang tid endnu, fordi at man kunne sikkert mærke, at barnet stod højt, og det der med pressetrang, det skulle hun nok bare gispe lidt osv. Barnet stod bare helt nede, og der var ikke noget at gøre her. Vi var i Middelfart, og fødeafdelingen den lå i Odense, og ambulancen var der heller ikke, så det var lige meget. Problemet er bare, at jeg som medicinstuderende i klinik på fødegangen havde set nogle fødsler. Jeg havde bare aldrig lige taget imod barn. Og nu skulle jeg jo gøre mit bedste. Og det gik heldigvis godt. Det er sådan, at de skal lige sige, hjemmefødsler, de foregår meget ofte spontant og uden problemer, fordi de netop føder hjemme. Det der problem på fødegangen er jo ofte, at børnene ikke kommer ud. Det her barn kom ud og havde det godt, og alle var glade. Men det, der gør det så fantastisk, det er, at man hjælper mennesker, som har hjælp behov. Det kan være det, at man faktisk fik lyttet til, hvad patienten sagde, og patienten følte sig forstået. Og det er lettere sagt og gjort i en hektisk hverdag. Men det betaler sig. Lægens rolle er ikke kun at give den rette behandling, men også at trøste og lindre. Og ved at møde patienten der, hvor de er, uanset om det er en hjemløs eller en direktør, så kan vi opnå noget ganske særligt, at hjælpe mennesker i krise. Og det er noget helt specielt, og det giver en stor tilfredsstillelse. I mødet med de faglige og personlige udfordringer, der har jeg sådan et centralt råd til jer. Sørg for at bruge hinanden og jeres nye kolleger. Vær med til at skabe et godt klima på afdelingen eller i den praksis, I arbejder. Overlæger og ældre kolleger, det er ikke fjender. Og sygeplejersker, de kan faktisk enten at spørge, om man har husket at betale til kaffekassen. De er alle kolleger. Og det er vigtigt, at man ikke påtager sig rollen som en anden supermand og tænker, at man kan klare det hele selv. Det er prøvet, tro mig. God kollegialitet, det er også noget med at være opmærksom på hinanden. Og jeg ved godt, at det aldrig bliver nemt at indlede en samtale med en kollega om, at man er bekymret for, at han er stresset, eller har et alkoholproblem, eller har det psykisk dårligt, jeg ikke rigtig magter en samtale med en patient. Men vi har en pligt til at reagere, når vi kan se en kollega, der har problemer. En pligt over for kollegaen, men også en pligt over for de patienter, der hvis sikkerhed ellers ville blive bragt i fare. Og omvendt, så skal vi også huske at tage fat. I skal huske at tage fat i jeres kolleger, når I føler jer stresset eller synes, det er svært. Vi vil alle sammen gerne hjælpe hinanden. Og det at mødes til frokost i kantinen eller efter arbejde, er rigtig godt for at få snakket om de indtryk, både negative og positive, som I kommer til at opleve. Det, at vi har det her læger, det vi har sammen, det er ikke et hvidt broderskab. Men det er bare en masse kolleger, som ofte har stået i den samme situation, eller har et godt råd, eller måske blot vil lytte. 4-årsreglen er jo et af de emner, som er meget hårdt på medicinstudiet. Også hos unge læger, ja selv sagt hos alle læger. Og stadig flere læger falder fra 4-årsreglen, og det betyder, at de ikke kommer til at blive speciallæger i Danmark, som det ser ud lige nu. Det er et stort problem, og det er vi nødt til at finde en løsning på. Og derfor er det også positivt, at regeringen nu har sat gang i et arbejde, der skal finde på alternativer til 4-årsreglen. Og både lægeforeningen og yngre læger sidder med ved bordet, og vi vil gøre alt for at finde en langtidsholdbar løsning på det fundamentale problem, som 4-årsreglen har skabt, så vi kan få uddannet flere speciallæger, som det danske sundhedsvæsen har brug for. Og der er nok også mange af jer, som på trods af eksamenslæsning følger konflikten mellem de praktiserende læger og regionerne tæt. Det er en strid om fremtiden for almen praksis, og dermed også en strid om nogle af jeres fremtidige arbejdsforhold som læger. At konflikten fylder så meget i medierne, viser også, hvor vigtigt lægers arbejde er for hele samfundet. Det er den praktiserende læge, som den almindelige dansker oftest møder, når de møder sundhedsvæsenet. Og derfor er udfaldet af konflikten også af stor betydning for hele samfundet. En sidste ting, jeg vil sige til jer, det er, at I skal huske, at når man er læge, så er man læge hele tiden. Både når man er på arbejde, og når man er til fest i familien, eller når man er ude og slappe af med vennerne. Når man er læge, så går man ikke bare på arbejde og lægger det hele fra sig, når man går hjem. Til gengæld, så kan det bringe en vits.
Man kan blive retsmediciner, psykiater, geriater eller anestesiolog. Det er muligt at arbejde det i det meste af verden, og mange af jeres kolleger har gjort det i en periode. Om I ender som professor eller i en praksis på Møn, det ved I ikke endnu, men mulighederne de er utallige. Så grib dem. Lægejobbet er jo et job for livstid, og I kan godt begynde at glæde jer, for det er verdens bedste job. Endnu en gang til lykke.